Vi har afholdt en temaaften i Center Campo, hvor både beboere, pårørende og medarbejdere og ledere kunne deltage. Og på temaaften har vi drøftet de dilemmaer og de udfordringer, som oftest kommer, når en ung pludselig fylder 18 og flytter hjemmefra i et botilbud eller et bofællesskab. Jeg synes, det var en forrygende aften, fordi vi havde valgt at få oplægsholdere, som bragte 4 forskellige perspektiver ind i det her, eller de talte fra 4 forskellige vinkler. Vi startede med en jurist, som kunne fortælle om lovgivningen og selvbestemmelsesretten og omsorgsforpligtelsen, og så havde vi en afdelingsleder fra et tilbud i Center Campo, som fortalte, hvordan det er for de professionelle, når de skal modtage en ung, som flytter ind, og hvad de husker på at gøre i den forbindelse, men også nogle af de dilemmaer, som opstår i den forbindelse. Og den næste, det var en ung tidligere beboer, som fortalte om, hvordan hun havde oplevet det at flytte ind i et bofællesskab, og også hvilke udfordringer det gav undervejs for hende. Og den sidste var en pårørende repræsentant, som kommer fra Lev København, og hun fortalte på meget malende vis, hvordan det er at skulle aflevere sit elskede udviklingshæmmede barn i et voksen botilbud. Og hun fortalte også rigtig meget om, hvad det er vigtigt, at medarbejderne husker på, og hvilken åbenhed medarbejderne skal bevise i forhold til de pårørende, fordi det er så svært at aflevere sit voksne barn. Jeg tænker, at hendes konklusion var i virkeligheden den, vi alle sammen skal huske på, nemlig dialog og gensidig respekt, for vi har forskellige vinkler, og det giver nogle dilemmaer, når vi modtager en ny ung.